Sjov i time 2. Hvad er godt for dig? Jeg tror, du havde lavet en sjov i time 2. Jeg tror, du havde lavet en sjov i time 2. Nej. Hvad bliver det? Det var det, jeg lige præcis sagde det var. Nej, jeg kan bare ikke klokken. Nej, det kan jeg ikke. Det skulle selvfølgelig være til. Nå, er vi ved at være der? Det er vi dog. Kom så. Stop bag med. Ja, 610. Jamen, jeg ved ikke, hvordan. Jeg ved ikke. Jeg måske regne. Prøv at vinde. 17 gange 5. Nej, det kan det jo ikke være, vel? Bedst. 17. Det er det, jeg sagde. Det er det, jeg sagde først. Hvad fanden? 100. Er vi ved at være der? Ja. Gange 5 eller hvad? Nå, lad mig høre med den øverste. Ja. Hvad gør man med den, Magnus? Skal jeg sige, hvordan man gør? Ja. Man siger 37 divideret med 16. 1650 divideret med 100. Ja. Og hvad finder du, når du siger det? Du skulle også lige slå Jeg bag. kan ikke huske resultatet. Er nogen, der kan huske, hvad er det, man finder, når man siger 1650 divideret med 100? Finder man så? 37. Oliver. Men prøv lige at lade være med at snakke i munden. Hvad finder man, siger du? 1%. Er det med på det, Magnus? Ja, det kan jeg. Er det 1%, man så finder, ikke? Og så ganger man den med 7 resultatet. Ja. Så hvad bliver det, når man finder 1%? Hvad bliver 1650 divideret med 100? Ja. 16